Det her, det er haven. Jeg dør. Så det er dig, der skal fortælle dine sønner om havet. Jamen du dør ikke, far. Jo, min søn. En dag gør jeg. Jamen far, du kan det ikke. Jo, min søn. Vi skal alle sammen. Skynd dig. Det er havnefoden. Gå hen og snakke med ham. Hey! Nå, Jul. Jeg har betalt det der. Du har ikke betalt nok. Jeg har betalt det. Hvad er prisen på gården? Jeg siger det aldrig. Hvad er prisen på gården? Jeg siger det ikke. Hvad er prisen på gården? Okay, det er 50 kroner. Jeg tror ikke på dig. Så må du betale din pris. Nej! Hey! Nej! Hvad er prisen på gården? Jeg siger det ikke. Okay. Det kan jeg sige. 40.000. 40.000. De snarer. Dinar. Den her beholder jeg som en lille souvenir. Og det her, det er vores lille Det hedder souvenirs. souvenir. Det her, det er vores lille hemmelighed. Er du Nej. med? Jeg må fortælle til de andre. Hjælp! Hvad er der? Det er Sonnefoden. Han har taget far. Og jeg kom til at fortælle prisen til ham på bunkeren. Vil du ikke gården? Jo, okay. Gå ind til din bror. Vi går med det samme, okay? I næste uge, Eve Juls. Jeg kan ikke mere. Men det er også din skyld. Og jer to og jeres hellighed. Jeg gider ikke gå jeres vej. Jeg går.